Jeg er dansk, det er jeg glad for vi danskere er specielle. Vi er noget særligt, vi er flinke og ukonventionelle. For Danmark er så hyggeligt, et eventyrligt land. Med prinser og prinsesser, Kim Larsen og Sebastian. Ja, jeg er dansk, det er jeg glad for. Jeg taler selv sagt sproget, og alting pænt, selv graffitien på toget. Det er muligt, det regner indimellem, men hvad så? Det har vi prøvet så tit, så jeg nikker bare og når så Jesdorf toner frem på skærmen, glad og jovial, så tænker jeg, TV2, hvor det bare er en skidegod kanal. Så jo, det går jo godt. Vi har fået råd til meget mere. Vores huse, de er steget. Det er godt, man ikke er nære. Og bor under kummerlige forhold i Darfur. Og hvem har også lige planer om at gå på slankekur? Næh, jeg er dansk, det er jeg glad for. Jeg skal ikke ligne en gazelle. Jeg kan godt lide bajer og min kones hjemmelavede frikadelle. Så ind på langs på sofaen og nappe sig et hvil. Og sappe med remoten og holde lav profil. Og så når Jesdorf toner frem på skærmen, glad og jovial, så tænker jeg, TV2, hvor det bare er en skidegod kanal. Så vi hygger os, det gør vi. Vild med dans og super. Og så ser vi alle de programmer, han er med i, ham den lille, hvad den hedder, Buber. En lille en til kaffen, en kage til den søde tand. Det er godt, vi bor i Danmark, ikke i Afghanistan. Næh, jeg er dansk, det er jeg glad for, når vi lige ser bort fra skatten. Og køen hjem på motorvejen kan bare ikke have den. Men når man først er kommet hjem, og fjernsynet er tændt, hvad fanden, der er Hans Pilgaard? Den mand har sgu talent. Og så når Jesdorf toner frem på skærmen, glad og jovial, så tænker jeg, TV2, hvor det bare er en skidegod kanal. Jeg er dansk, det er jeg glad for, men jeg har ingen venner. De døde alle sammen, næsten alle dem jeg kender. De venner som jeg ser, det er en serie på TV2. Og så har jeg nogen på Facebook, små 1000 vil jeg tro. Jeg var ind til min computer, jeg kan næsten ikke vente. For på Facebook er jeg venner med næsten alle Danmarks kendte. Statsministeren Gindberg, Mette Fugl og Søren Pind. Og hvad giver I Thomas Eje? Jeg kan næsten ikke få piben ind. Og så når Jesdorf toner frem på skærmen, glad og jovial, så tænker jeg, TV2, hvor det bare er en skidegod kanal. Og så når Jesdorf toner frem på skærmen, glad og jovial, så tænker jeg, TV2, hvor det bare er en skidegod kanal.